ham, der tror, han er den farligste. Men det er ham her, han hedder Nolle. Og Nolle, han er 9 år gammel. Han er overbevist om, han er vores største fugl. Så derfor skal vi passe lidt på ham. Det er sådan, at når de store høge, når de får øje på ham inde i hans moliere, så tænker de selvfølgelig, at der sidder frokosten, de kan slå et bytte ihjel, der er meget større. Når de så angriber ham, sidder i tråden, så burde han fare ned og gemme sig. Han har sådan en hule under jorden. Han er en prærieugle, som lever i hule under jorden. Det gør han bare ikke. Han springer lige på indenfra, så angriber han de her 10 gange større fugle, der hænger i tråden. Jeg har flere gange ved at koste ham livet. Så at de simpelthen ved at få fat på ham igennem tråden. Derfor har vi nu lavet sådan en topsikre boliere, hvor der er 2 rækker tråd i, så der er altså ikke nogen, der kommer til skade. Ude i naturen, der regulerer det sig selv. Hvis ikke man er klogere, så bliver man ikke ret gammel. Men han er faktisk, I ved ikke, hvor gammel man skal være for at være inde på Facebook. Men der han er altså ret populær inde. 13 år, der er lige lidt over til nu så. Der er han ret populær. Han har 1800 venner derinde, ham her. Så han er altså en... Og han er en lille kælepot. Vi ser, hvis jeg finder det rigtige sted, så lige hvad han kan falde ned af handsken. Og han er også vokset op inde i stuen hos os, og derfor har han også lov til at flyve frit rundt. Vi har desværre ikke kunne lære ham at gå i kattebakke, så vi skal altså rydde lidt op efter ham. Og der var en, der spurgte om før, hvor gammel sådan en ugle kan blive. Ham her, han bliver desværre ikke mere omkring cirka 12 år, og derfor så er han ved at være lidt en ældre herre. Men sådan nogle rovfugle og ugler, der er faktisk mange, der er lidt modstandere imod, man har dem i fangenskab. Men de er langt mere velegnet, sådan en ugle her, have i en voliere end f.eks. en undulat. Hvis man tager en undulat og smider ind i et bur, så flyver den fra den ene ende til den anden resten af livet. Hvorimod sådan en fyr her, hvis han bare får det her at spise, det giver han sig ikke resten af blikken. Hvorimod en undulat, den er så skabt til at skulle fløde sammen med 500 andre op i trætoppen og lave ballade dagen langt. Men jeg tænker nu her, hvis der er nogen, der har lyst, når vi nu er færdige her om lidt, så kan man godt sådan komme hen lige og prøve at mærke en gang, hvor blød han er sådan en fyr. Han er forsikret, hvis han skulle rykke fingre af en. Så er han forsikret, når med tommelfingeren giver vist mest. Jeg har fodret ham i dag, det skulle være rimelig sikkert. Og men det er det lige kun en enkelt gang, hvis man vil det, ellers så bliver han jo helt ulet. Er der nogen, der har nogle spørgsmål ellers? Du har et spørgsmål der. Ja, du ikke lige ved. Du har et der. Jeg kommer til at holde, men prøv lige at mærke om lidt. Ellers, er der nogen, der har spørgsmål til et eller andet heroppe, så vil jeg... Jeg tror, at I er ved at være trætte af at høre på mig. Og... Han er 9 år. Han er 9 år, ham her. Og han er udelukkende dagsaktiv. Så de fleste ugler, de jager mest om natten. Jamen, han er om dagen. Så er han helt gule øjen. Det er sådan, I kan se, hvis I ser en ugle med gule øjne, så er de for det meste dagsjæger, og så er der nogen med helt orange øjne, de jæger både nat og dag. Så er der nogen med helt sorte øjne, ligesom slørugle og natugle, og de er altså mest nat- og skumringsjæger. Han kommer simpelthen ud af sådan et æg, der er så lille her. Og vi har små unger af dem derhjemme lige nu, og de, sådan et lille æg kommer de ud af. En stor hornugle, eller Ulla, derovre, hun kommer ud her ligesom på størrelse med et hønseæg. De er altså kæmpestore, og de vokser rigtig stærkt. Ude i naturen, når en ugle den ligger æg, så begynder den at ruge på det første æg med det samme. Hvorimod der er mange andre fugle, de fylder hele reden op, så begynder de at ruge på samme tid, så kommer alle ungerne på samme tid. Uglen begynder at ruge med det samme, det vil sige, at den ene unge den kommer før de næste. Og hvis det så er et år, hvor der ikke rigtig er nogen mus, så tager den største unge bare æder sin søskende til hånden, så de kommer. Så regulerer det sig selv, så er der kun én, der overlever. Hvis der er masser af mus, så overlever de alle sammen. Så det er altså bedst at være første født, når man er en ugle. Ellers noget? Ellers så har jeg, hvis der er nogen, der har lyst til at tage dyr med omkring vores show her, så kan man tage det med. Tage det hjem og læse lidt om, hvad vi laver. Og ellers så hele året rundt derudover vores show, så har vi også, at man kan komme ud selv og prøve at falkonere hos os. Det er faktisk ved at blive skrevet sådan en letlæsningsbog om børn. Men ellers, ingen voksne, der har nogle spørgsmål til noget. Så der er lige et enkelt spørgsmål, der tager vi lige det sidste. Kirkeuglen spiser helt små knæver og så også insekter. Ham er han bor i en hule under jorden. Så er man meget sårbar over for fjenderne. Kan også se, så kan fjenderne bare kravle ned under jorden til en fremfor, hvis man var oppe i et hul, træ eller oppe i en rede. Men så kan han lære sig at sige fuldstændig som en klapperslange. Det vil sige, hvis han hører, der er noget, der pusler.
ned under jorden til ham, så siger han som en klapperslange, det vælger de fleste at kende og stikke af. Vi har 300, der ligger derhjemme nu og ruger, når man kigger ned i kassen til dem, får man simpelthen at fylde op med slanger med. Det er vældig smart. Derudover, så samler de en masse dyreekskrementer sammen. Det vil sige, de samler en masse kokager, hvad de kan finde rundt ude i naturen. De ligger de udenom indgangen til hullet, så det kan dem kende eller lugte dem. Og så kommer maden også selv rendende til, fordi han er rigtig glad for insekter. Og så kommer billerne rendende, og så kan han bare sidde udenfor og snuppe dem med børn, så de kommer. Det er lidt smart. Men ellers så synes jeg, at I skal have lov til at få fred nu. Og ellers så vil jeg ønske jer en rigtig god dag, ligesom der her i dag. Og så vil jeg takke jer for tålmodighed. Hvis der er nogen, der har lyst, så kan man komme ind, og så må man kun én gang lige prøve at mærke, hvor god han er.